Væbnet røveri i Kolding i aftes. Nattevolden skal bekæmpes. Politi og natrestauratørerne er gået sammen i Kolding. Ny faunapassage giver øret og laks fri bane op ad Vejle Å. Kolding byråd sagde i aftes ja til 139 nye ungdomsboliger. Og udenfor, der står Henning Petersen. Jeg tror, han står og fryser en smule. Han lever i dag af at fremstille og sælge fyrværkeri. Vi skal se mere til ham og hans kunst til sidst i udsendelsen. Her er nyhederne. God aften. En videoforretning i Kolding var i aftes udsat for væbnet røveri. Det væbnede røveri fandt sted kl. 21.35 her i forretningen Mester Video på Haderslevvej. En mand kom ind i forretningen kl. 21.30. Efter at have gået rundt i forretningen, henvendte han sig ved kassen, hvor han trak en butterfly-lignende kniv og truede med ordene, giv mig pengene. Ekspedienten udleverede herefter knap 1.300 kroner. Derefter forsvandt manden ud af butikken og løb op ad Aktorvej mod øst. Siden er han ikke set. Politiet i Kolding har dette signalement af røveren. Der taler om en mand på 20-30 år. Han er 175 cm høj og har mørkt hår, der er plysset i nakken og langt for oven. Han havde blå cowboybukser på, en lys grå t-shirt med påskrift foran og hvide kondisko. Desuden har manden et ar på højre kind. Med den specielle frisyr og et ar på kinden, ja, så mener politiet i Kolding, at nogen må kende manden, eller genkende ham i hvert fald. Oplysninger i sagen til Kolding Politi på 75 52 28 00. Den 32-årige Hans Johannesen fra Viborg er død efter de kvæstelser, han fik ved et alvorligt trafikuheld den 2. december. Uheldet skete i lyskrydset Diagonalvejen, den gamle A13 ved Hampen Sø. Hans Johannesen var fører af en lastbil, som tørnede ind i et andet lastvognstog. Politiet i Kolding har indledt et samarbejde med byens natrestauratører. Formålet, ja, det er at bekæmpe volden i Koldings natteliv. Kolding Politi har taget kontakt til alle diskoteker, værtshuse og caféer med natbevilling. Restauratørerne skal være med til at stoppe den vold, som sker omkring nattens samlingssteder, for eksempel her på Axeltorv. Men er volden i Kolding egentlig stigende? Nej, den er faktisk faldende. Vi regner med at komme ud i år med et fald på omkring 10% i forhold til sidste år, hvor vi også havde et tilsvarende fald. Antallet af voldssager har været støt faldende siden 1994, fra 160 til ca. 120. Og den tilfældige gadevold er sjælden. I de fleste tilfælde tilhører voldsmanden offerets bekendtskabskreds eller familie. Men hvorfor så gøre en særlig indsats over for gadevolden? Gadevolden har ændret form, den er blevet mere grov. Vi har haft et par kedelige tilfælde, og det er ligesom, der tegner sig et billede af nogen, der har vold som hobby. Og det vil vi gerne forhindre deres aktiviteter. Hvad er det for en gruppe, som står for volden her i Kolding? Det er en lille gruppe, en eller to håndfuld, og det er i hvert fald nogen med lidt tilknytning til bodybuilding-miljøet. Og det er dem, som driver lidt rundt i byen og ser seje ud og prøver at provokere til lidt ting. Spørgsmålet er så, om volden er restauratørernes ansvar, når den ikke sker her, men uden for deres forretninger. Ikke strengt juridisk set, men det, som vi opererer med, det er jo en ansvarlighed fra alle sider, også restauratørernes. Og fra restauratørernes side, at der klart, de gerne vil tjene nogle penge. Men her kommer ansvarligheden ind, hvor vi appellerer til dem, at det gælder jo ikke bare om at fylde på folk, og så lade dem gå udenfor og ligge og flyde eller komme i slagsmål, fordi de har fået for meget. Der må de vise ansvarlighed omkring de ting også. Kolding Politi vil have restauratørerne til at stoppe den hårde kerne af voldsmænd. Jeg har foreslået dem, at man kunne indføre en ordning, hvor man kan de enkelte, der har problemer med karantæne. Og hvis man havde fået karantæne på en af natværtshusene, jamen så havde man dermed karantæne på alle. Og det ville være en god ting, som ville virke godt. Politiet vil også have folk til at vidne mod voldsmændene. Så er sagerne let at opklare. Men byens dørmænd har ofte været modvillige til at vidne, mener Mogens Sommer. Der mener jeg, at det er vigtigt at lære dørmænd og andre, at det er ikke en lille håndfuld, der skal styre Koldings natteliv, men der skal være lov og orden. Og det er der, hvis man vil træde frem som vidne og sige, at det så jeg. Det er altså et spørgsmål om, at dørmænd også skal være mere villige til at vidne. De skal i hvert fald, og så kommer vi over på det uddannelsesmæssige, de skal i hvert fald have en sikker viden om deres retsstilling og deres mulighed for konfliktbehandling og også det med at vidne. Og det har jeg så tilbudt
at vi fra politiets side gerne vil deltage i uddannelsen af dørmændene. Og Koldings natrestauratør har sagt ja til at gøre en fælles indsats over for volden. Men de ønsker ikke over for TV3-kanten at udtale sig om samarbejdet med politiet. Jeg lavede en lille fejl i starten af udsendelsen. Jeg snakkede eller sagde, at vi havde et indslag om noget i Vejle Å. Det passer ikke, for det er fiskene i Ægtved Å, som har fået mere plads til at boldre sig på efter åbningen af tre nye faunapassager. Det er blevet sjovere at være fisk i Ægtved Å. For i dag ender fiskenes og smådyrenes vej op gennem åsystemet ikke her ved opstemningerne ind til dambrugene. Nu kan fiskene tage en lille smutvej udenom opstemningerne, nemlig gennem disse faunapassager eller stryg, som Vejle Amt er i gang med at lave. Man kan ikke få dyrelivet til at leve i et vandløb, hvis det ikke kan passere frem og tilbage. Fordi en række dyrearter er afhængige af at vandre op og ned af vandløbene. For eksempel hvis vi tager ørredfiskene, så havørerne, de trækker op i vandløbene og gyder ægene, og så når de har levet som små fisk i vandløbet et par år, så trækker de tilbage ud i havet igen, hvor de så vokser sig tyk og fede, indtil de så bliver kønsmodne og så går op i vandløbet og gyde igen. Med de tre nye faunapassager, der i dag blev indviet omkring de tre nederste dambrug i Ægtved Å, er der nu åbnet op for 8 km sammenhængende vandløb. Resultatet har allerede vist sig, og det skulle ikke være nogen lystfiskerhistorie. Ja, altså mens vi har lavet det her i efteråret, så har vi set, at store havørreder er trukket op og stillet sig nedenfor, og vi forbi. Så nogle enkelte har vi simpelthen kunne se, stod der og ville op. En stor havørred på en hel meter, eller på en meter har stået og ventet på at komme forbi. Torkild Uth er vokset op med dambrug og synes, det er glimrende, at havørrederne nu er kommet op i åen. Men de nye tiltag har også sin pris for dambrugerne. De nye stryg tager i sommermånederne 10% af det vand, der normalt går ind til dambrugerne, og fra år 2005 kan amtet gå ind og tage 50% af vandet og lede det uden om dambruget. Hvad kommer det til at betyde for jer? At vi er lukket. Simpelthen. Og det er også det, de vil. Det er bare en skrue, de kører lige så langsomt igen, at vi skal lukkes. Det er Augens mening. Det er helt 100%. Det vil sige, at I kan ikke overleve på kun at få halv vand? Nej, det kan jeg altså gøre. Hvorfor ikke det? Jamen, vi tjener ingenting nu, og så kan vi, hvis vi så slet ikke kommer til at tjene noget, så er det helt af på monteren. Det duer. Jamen, jeg så gerne, at både dambrug og det naturlige plante- og dyreliv, det kan eksistere side om side. Det er selvfølgelig det ideelle, at man kan tage gode se alle parter. Men allerhelst, der så du vel, at alt vandet kom i jorden? Ude fra et natursynspunkt er det klart, at det vil være det bedste. Men vi bliver jo tit nødt til at indgå kompromiser på natur- og miljøområdet, og det gør vi nok også på det her punkt. De tre faunapassager har kostet 800.000 kroner, og Miljøstyrelsen har betalt halvdelen. Politiet i Fredericia eftersøgte i formiddagstimerne en 33-årig psykisk handicappet kvinde. Kvinden forsvandt tidligt i morges fra bofællesskabet på Jupitervej, kun iklædt undertøj. Hun har tidligere lavet samme forsvindingsnummer, men er selv dukket op igen, og hun er i stand til at tage vare på sig selv. Derfor så har politiet indstillet eftersøgningen. Men har man set en kvinde gå rundt i Fredericia eller flakke rundt i Fredericia kun iklædt undertøj, så kontakt Fredericia Politi på 75 91 23 00. Manglen på ungdomsboliger i Kolding er om kort tid historie. Ved studiestart i august var der akut mangel på ungdomsboliger i Kolding. De studerende var nødt til at indlogere sig på Hotel Saxilhus, Vonsil Camping og Kolding Vandrehjem. Men manglen på ungdomsboliger vedtog Kolding Byrådet på sit møde i går at gøre noget ved. Der blev truffet beslutning om at opføre og indrette ikke færre end 139 nye ungdomsboliger i byen. Den 8. august sagde venstremanden Jørgen Jessen, der også er første viceborgmester i Kolding: "Vi arbejder med problemet og regner med at have 200-250 ungdomsboliger klar inden for et år." Med den nye beslutning er Kolding Kommune godt på vej til at løse problemerne. Og så har jeg bevæget mig uden for studiet i de godt 37 sekunder, der gik, siden jeg sad inde i studiet. Om lidt så skal vi nemlig møde en rigtig fyrværkerimester i aktion, men først så skal vi have, obligatorisk nok, en vejrudsigt. Og den siger i nat temperaturer mellem 2 graders varme og 1 graders frost. Det bliver overskyet og diset. Eventuelt det, som meteorologerne kalder ubetydelig underafkølet finregn, og dermed fare for meget glat føre. Ja, vinden den er svag til let fra øst.
I morgen også temperatur mellem 2 graders varme og 1 graders frost. Stadig overskyet med disse vejr, så måske lettere en smule i løbet af dagen. Svag til let vind fra øst. Og jeg har så fået besøg af Henning Petersen, for du både laver og sælger fyrværkeri, ligesom julemanden. Ja, så er du forrygende travlt i øjeblikket, har du ikke? Jo, det har vi. Hvor travlt har man? Vi render fra det ene til det andet. Mm. Vi har næsten ikke tid til at sælge fyrværkeri. Ja, du sælger fyrværkeri. Altså, det er ikke bare en eller anden boghandel eller en legetøjsshop, du har. Du har et firma, der gør i det her. Ja, det er rigtigt. Vi sælger noget fyrværkeri, som er en hel del bedre end det, de kan præstere i supermarkedet og de andre forretninger rundt omkring i byen. Så dermed så siger du, der er forskel på kvaliteten af fyrværkeri. Altså for mig, der drejer sig om at se noget flot på himlen, og så det kan sige bange også, en gang imellem, hvis man er heldig. Ja, der er alt for meget skidt på markedet, siger jeg så. Men vi kan altså levere noget, som kunderne virkelig kan få glæde af at se på. Nu siger du, det er skidt. Altså kvalitetsmæssigt, når noget er noget skidt, er det så også ensbetydende med, at det er farligt måske? Det er det også. Det billige fyrværkeri er mange gange alt for farligt. Nu siger du billig fyrværkeri. Når noget skal være godt, så er det så altså også dyrere. Hvad koster en god raket for eksempel? En god raket får os fra 50 kroner op efter. Det er ca. 260 kroner. Men det er sådan en engangsknald til op til 250 kroner? Ja, det kan vi godt kalde det. Men der findes så mange andre ting i raketterne end lige en engangsknald. Vi kan ikke lade være med at komme ind på det igen. Hvad synes du om hjemmelavet fyrværkeri? Folk skal simpelthen holde sig fra det, og det kan ikke sige tis nok. Det er vanvittigt, det de går ind på. De aner ikke, hvor mange kræfter fyrværkeri har og brugt i det hele taget. Jamen altså, sådan nogle heksehyl for eksempel. Altså, de er da meget uskadelige at skille dem ad, og så samle dem igen i sådan nogle større portioner. Det kan da ikke ske så meget, kan det? Jo, det kan der. 2-3 heksehyl kan rigeligt springe 2-3 fingre væk, hvis de leger med dem og putter det ind i andre ting. Og det er desværre ikke så kompliceret at komme i den situation? Nej, der er mange, der gør det. Men jeg vil opfordre dem til at lade være, for de ved altså ikke, hvad de har med at gøre. Krudt har uanede kræfter. Mm. Det er en rigtig ekspert, vi har med at gøre her. Du skal over til dit fyrværkeri, og om et øjeblik, så skal vi se din kunst. Hvis man vil se mere til Henning Petersen, så kan man jo se et indslag om ham i morgen, og hans firma, og hans gøren og hans laden, og det er selvfølgelig nyhederne kl. 17.55 og 20.30. Med disse ord, tak for i dag, og på gensyn i morgen. Maestro, lad os se nogle prøver på din kunst.